Kate, skal du ikke snart over at danse? Jo, det burde jeg nok. Jamen Kate, skal du ikke spise din mad? Jeg spiser bare derhenne. Husk nu vores aftale. Du må ikke spise. Og hvis du bliver sulten, så kig dig i spejlet. Du ved, du skal tabe dig. Give me a hand, give me a hand. I'll give you everything I could give. You tried to take, you tried to make me get the take off everything you can't break. If you go so easily, go on, get up when you leave. I will wait, I will won't wait till the day you're back again. Let me a hand, let me in. I've given up, not giving in. 'Cause together we are not one. Altså sådan, jeg synes, jeg stod der i går i forgårs, og hvad? Jeg kan bare godt lide det, for jeg vil bare gerne, Ja. Nå, min ting står derude, så jeg kan lige ud og klæde om, ikke? Jo, okay. Ses. Ses. Like again, let me out, let me in. I've given up, not giving in. 'Cause together we are. Hvad med Alice? Hej. Det her det er sådan set bare vedrørende Kate. Jeg synes virkelig, hun har tabt sig virkelig meget. Altså virkelig, hun er i dansestudiet lige nu. Jeg har lige mødt hende, ikke? Men det er bare, prøv lige at tænke, hvis hun måske kunne have anoreksi eller et eller andet. Altså prøv lige at overveje det. Ja. Ej, men seriøst, jeg synes bare, vi skal holde lidt øje med hende. Ellers, altså, tænk hvis, altså, der kan jo ske alt muligt. Ja, synes jeg også. Men jeg er bare bange for, at det sker. Shit. Husk nu vores aftale. Men det er forkert. Kan vi... Ej, vent. Ej, han er kommet. Okay, Serena. Seriøst. Hey, prøv lige at se. Hallo,